Jeg vil fortælle ganske kort om verbeformerne på dansk. Vi har først og fremmest infinitiv, det er den man finder i ordbogen. Hvis man slår op i en ordbog, så finder man infinitivformen. Og den ender for næsten alle verbers vedkommende på e. Snakke, ringe, tale, spise. Der er nogle enkelte verber, der ikke har e der, men de fleste har. Hvis man tager det e væk, altså går den modsatte vej her, så er man over i den form, som hedder bydemåde, altså imperativ, som også er roden af verberne på dansk. Det er den korteste form, vi har. For eksempel ring, tal, spis. Så vi bruger den, når vi siger ring til mig i morgen, eller spis din mad, eller gå ind i huset, eller et eller andet. Så hvis man starter fra denne her form og tilføjer et e, så når man frem til infinitiv. Hvis man går fra denne her form og tilføjer er, så er man i nutid. Næsten alle verber ender på er i nutid, og de fleste ender på er. Godt. Det næste, der sker, her bliver det vigtigt, at vi faktisk deler verberne i gruppe 1, gruppe 2 og gruppe 3, første, anden og tredje gruppe. Danskere almindeligvis kalder ikke verberne for de her gruppenavne. Danskere kalder det stærkt bøjede verber eller stærke verber, og det er dem, der er de uregelmæssige verber. For gruppe 1 og gruppe 2, de er regelmæssige. Dem, der er i gruppe 1, de danner datid her. De danner datid med ede tilføjet til roden af stammen af ordet, der er her. Her ede, så er ring plus ede, ringede. Heroppe kan man se, der står et k, og her er der 2 k'er, og der er også 2 stjerner, og det er vigtigt i denne her sammenhæng, hvorfor der er 2 k'er. Godt, så datid snakkede, og her i før nutid har eller er, vi har brug for et hjælpeverb om her. Så har, langt de fleste verber bruger har, men nogen bruger er, og nogen kan nogle gange bruge det ene eller det andet, og der kan også være andre hjælpeverber, men de fleste verber bruger har, så har snakket. Så her kan man høre en lang blød d-lyd snakkede, og her kan man høre en kortere blød d-lyd har snakket. Godt. Gruppe 2 har i datid te, talte, spiste, spurgte osv. Og de har i før nutid kun et t, så de har altså har talt. Så her talte, og her har talt. Og det er reglen. Gruppe 1 verber, de bøjes sådan her. Gruppe 2 verber bøjes sådan her. Og gruppe 3 verber, de bøjes på, jeg har sagt, alle mulige forskellige måder. Og det er det, der gør dem uregelmæssige. Så hvis man skal vide noget om, hvordan et verbum bøjes, bliver man nødt til at tjekke i en ordbog, fordi man jo ikke som udgangspunkt kan vide, om det er regelmæssigt eller uregelmæssigt. Hvis man slår op i en ordbog, her er det den danske ordbog på nettet, og har skrevet arbejde i søgefeltet, så kommer der her arbejde, som er substantiv, det er altså et arbejde, og her har arbejde, som er verbum, så det vil sige at arbejde, og det er det, det er. Så herover i overblikket, bøjningen står der her er, og det er selvfølgelig så er for præsens, og her står der de, hvor jeg havde ede i datid, men det er fordi ordbogen går ud fra infinitiven plus, og så i det her tilfælde kun de. Så resultatet bliver det samme. Og så her t, fordi det er et gruppe 1 verbum. Hvis der i stedet for slår op under løbe, så her igen, man må lige tjekke, at det er det rigtige et verbum her. Så ikke et løb, men at løbe. Godt, og så står der her, løber er nutid. Godt, og så står der her, datid løb, og det vil sige, det er altså et uregelmæssigt verbum. Og så den sidste har løbet. Og et tredje verbum, og her er der ikke noget substantiv, så her er det bare verbet. Skrive, og så står der her, at i præsens er det med er, skriver, og i datid er det skrev, sådan der, og så har skrevet. Man kan altså ikke udgangspunkt se på et verbum, om det er regelmæssigt eller uregelmæssigt. Man skal have fat i en ordbog eller en liste. Masser af skolebøger har selvfølgelig en liste med regelmæssige og uregelmæssige verber.
Tjek en ordbog.